Dan Riis holder godt øje med Peter Sagan i disse dage. Det er første gang, at Tinkoff-chefen har mulighed for at træne sin nye stjerne, og det skal udnyttes. Stille og roligt, så får vi ham kørt ind i den rigtige retning. Skal vi have bygget formen op, så skal vi forhåbentlig vinde nogle cykelløb. Der var mange hold, der gerne ville have Peter Sagan, men han endte med at vælge Tinkoff Saxo, og det var der en helt speciel grund til. Always I wanted to be in one team with Bjarne Riis. I think he's one of famous director or team manager in the story of cycling, no? Den tidligere CSC-stjerne Ivan Basso er også tilbage hos Bjarne Riis, og han har et indgående kendskab til Sagan, som han har kørt med på Cannondale. It's a cannibal. It's a cannibal. He do a very big season. Til foråret skal Sagan stå sin prøve i klassikerne, og Riis er sikker på, at han vil bestå. Han skal toppe i klassikerne i marts-april måned. Fra, skal vi sige, Tirreno Adriatico til Paris-Roubaix. Og så skal vi ned til dig, Rasmus, der er på Gran Canaria. Tinkoff Saxo er et stjernespækket hold. Mildest talt i næste sæson. Er der plads til både Alberto Contador og Peter Sagan? Normalt så vil man jo sige, at for mange stjerner på et hold, det lugter lidt af interne problemer. Men jeg vil sige, at i den her situation, der er Peter Sagan og Alberto Contador så forskellige stjerner, at de ikke kommer til at have nogen indflydelse på hinanden. Der er plads til, at Sagan han kan køre sin kaptajnrolle i foråret og i klassikerne, hvor han jo forhåbentlig for dem skal vinde. Og så er der plads til, at Contador han kan blive kaptajn i Giro d'Italia og i Tour de France også, hvor Peter Sagan jo også kan komme til at spille en rolle. Men så har de hver deres stil af året, så jeg tror, der er plads til dem begge to.